særligt ingeniører, der mangler. I dagens 19 Inspiration skal du høre, hvordan Ingeniørforeningen har taget sagen i egen hånd. Vi har nemlig en del flygtninge, som er uddannede ingeniører, og dem vil foreningen nu have ud på de danske arbejdspladser. I dag kom 26 håbefulde ingeniører så på skolebænken igen. De første skridt mod en ny chance. I'm so excited. Iranske Mihan Khoshidi flygtede til Danmark for et år siden. Her til morgen skiftede han for første gang identiteten som flygtning ud med titlen som ingeniør. It's so wonderful for me, and I hope everything going good fine today. Sammen med 25 andre spændte ingeniører mødte han i dag op i det indre København, parat til omskoling og ny begyndelse på det danske arbejdsmarked. So, good morning everybody. De næste 5 uger skal de igennem et intensivt uddannelsesforløb. I graduated in 2013. For selvom der er stor mangel på ingeniører i Danmark, er det ikke nemt for en flygtning at træde ind på de danske virksomheder. I tried to connect it to some companies, but I couldn't, and I think I need help. My family are actually from Palestine. Alle i den nye ingeniørklasse får efterfølgende en praktikplads og bliver tilknyttet en mentor. Jeg synes, det er fedt, at der er sådan et projekt her, og det giver folk mulighed for at få den hjælp, de har behov for. Fordi det er jo folk, der har en masse ressourcer, som ikke bliver taget til sig her i Danmark. Det hele tager udgangspunkt i de her